Halløj, og velkommen til den her video sammen med Nufi. Yes, jeg skulle også spille med Saki. Han gik lidt tidligere ting, end jeg regnede med. Det er lidt uheldigt, så det var bare med mig og Nufi. Men der ser man den her nye trap, som den er ikke ny som sådan, fordi den var jo egentlig også ude dagen før, jeg optager det her. Men den gav jeg sammen til at spille, der var den ude af spillet. Og præcis hvorfor, det ved jeg ikke. Der var nogen af jer, der skrev, at det var fordi, at der var bug med den, at den bounced af en væg, hvis man var ved edit. Og sådan noget mere, der var et eller andet med dem. De skulle fungere nu, og jeg fandt dem ikke så tit. De er jo lidt, ikke lidt, de er jo lilla, så de er sådan lidt svære at finde. Men de er meget sjove, de virker ikke så OP. Jeg troede først, de lå OP, men jeg troede, de skadede kun HP. Men de skadede også skjold, fandt jeg ud af. Så de er ikke så gale. Og, altså, de er fine, forhindrer folk i at tøle så meget, det er dejligt. Jeg kan godt lide dem. Kodekøne ind i itemshoppen, så er jeg så bare super, super dejlig. Og så må jeg også gerne lige like videoen og subscribe, hvis jeg ikke har gjort det. Kan vi få... Jeg plejer at sige 350 likes. Er det muligt? Det tror jeg da sagtens det er. I er så dejlige alle sammen. Og så må jeg også godt tjekke min Instagram ud, by the way. Jeg har ikke lagt de postet de sidste par dage, men jeg plejer at være okay aktiv ellers. Ja, så kan jeg gerne tjekke den ud. Joksplasses. Nej, jeg har en mini her. Og du har et mini, okay, super. Jeg har stadig mini. Der har jeg noget andet til dig. Hvad er det? En bushi. En søge lille bush. Hvor langt skal vi? Okay, ikke langt. Super. Men jeg overvejer faktisk lige at lade være med at tage den på. Men du ender... Ja, det er sådan, du kan godt lide at tage den på, men synes, at du tager den på. Hvorfor tror jeg den på? Ja, præcis. Jeg tror, jeg er slut. Ja, okay. En forandret mand. Det er det. Gear. Ja, okay. Den gad simpelthen pege lige på, den gad den ikke markere. Den er lige på min marker. Kønne. Den er overhovedet ikke på din marker. Er den ikke? Jeg står jeg pegede 21 meter væk fra din marker. Wow, jeg pegede lige på den, og så går den igennem, og så sætter den marker. Super, okay. Okay, så er den ikke på min marker. What the fuck? Okay, jeg gider ikke, du lyver for mig. Jeg trykkede lige på den, så jeg regnede med, at den satte en marker lige siden af. Okay, nej. Det regnede der med, at det var sådan. Ja, ja, jeg kan godt også have svampe. Så kan du ikke lyve for mig igen. I am not lying. I am speaking the truth. Er det nye Zappos? Ui, den vil jeg gerne prøve. Så kommer jeg lige at bruge min shop, hvor jeg har hørt. Ja. Meget sikkert to. Eller lige. Hvor mange kan man holde på en gang, ved du det? Det ved jeg ikke. Jeg tror godt, man kan holde mere end to. Ja, okay. Og der kommer nok et collab med It. Med hvad? Med den der Steven Spielberg-film It. Eller hvad den hedder. Del 2. Nå. Uff. Det er derfor, der er de her røde balloner rundt omkring. Siger folk i hvert fald. Han har ramt en gang, to gange. Hvem er den på, Skinner? Ja, ham der bygger på dig. Åh, han er skaldet. Han er knocked. Nice. Skaldet. Nice, du har styr på det hele. I have styr on it. Oh shit, det har jeg ikke styr på det der. Jeg har taget med mange zombier. Kast den på sådan en der. Hvad skal der så? Prøv. Jeg rammer ham allerede. Kan jeg ramme mig selv med dem? Det tror jeg. En nok. Nice. Var det første du var, eller? Ja. Hvor er han henne om den anden? I'm just feasting. Ja, det er. Han rammer 60. Han rammer 60 igen. Jeg tror bare han dør. Nej, han kom ud herovre. Hvor fanden gik han ud hen? Han er herinde. Hvor fanden er han ikke død så? Fordi han har sat en... Okay, super. Jeg skal I teste, at han kan ramme mig selv? Ja, prøv. Det er ingenting. Hvad med teammates? Nej. Ej, hvis... Oh, oh fuck. Var han i riften? Ja, lad os gå ind i riften. Ush. Så går shit, han var tæt på at ramme mig. Så går man lige og tester ting, og så går det bare galt. The fuck, hvad er det? Nej, hvad fanden er det? Hvad? Lige den der effekt. Okay, nu er det væk. Den der effekt, man havde i fail, hvis man havde gået i markerne, så bare i forstørret udgave. Ja. Ja. Ja, bare den her, der er en rift, vi kan bruge til at komme videre igen. Der er en over nord. Time outet, det er selvfølgelig uheldigt.
Han er mumor. Ja, han er mumor, jeg var med. Åh, hvis du havde den der. Den her? Ja, men det var ikke den, jeg tænkte på faktisk. Det fungerer også snart. Åh, han er cracked. Nå, han klarer for. Ui, 200, det er ondt. Nå, no, dræbt en. Så to tilbage. Big joinkies. Yep. Man lægger sig en nok. Det var det forkerte, du ramte. Ja, yeah, det kan godt være, ja. En hoppede ned i hvert fald. Ja, jeg ser lige, at nok en. Han kommer ikke op. Den sidste spammer jeg bare. Han er så død om det. Yep. Nice. Jeg synes til, at vi begynder at vinde første game, selvom at jeg overhovedet ikke kan finde ud af at spille. Af en eller anden grund. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der går galt. Jeg ser bare men the power of Nufi. Ja, det er det. Jeg klæder ikke. Okay. Overhovedet ikke. Hvis du går helt ned i kælderen, er der en kiste. Og det ramte ikke. Det er da også lidt ærgerligt, du exposed det på den måde. Jeg får en scope, det er super. Det havde også været mere rakkelig, hvis den vinder en shotgun. Ja, det havde det. Men han skulle fandme bruge mange skud på dig, han gjorde det. Det skulle han. Dead! Kan du komme hernede, Nufi? Du kom jo hernede. Han er på mig nu. Kommer. Ja, fordi han prøver begge, ikke? Vældig nice, han har også en mate. Ja, ja. Og så har han helt. Fuck you, bitch! Nå, du kan bare pikke sammen den anden. Ja. Yeah. Så har jeg også checkpoints. Hvad kan jeg snakke om? Chuck splashes. Hvorfor? Checkpoint? Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. What, kønne? Stupid boy. I have checkpoints, yes. Super. You have small brain energy right now. Også det. Ui. Oh, der er også ved at dø i forholdet. Det er selvfølgelig uheldigt, når det sker. Så ikke alligevel. En nok, tror jeg. Nej, han er ikke. Okay, hvor fanden er han? Okay, han er animationen. Han havde animationen af at blive nok. Okay. Åh, jeg kan ikke se igennem stormen. Det er så åndssvagt. Man kan nemlig se ud, man kan se ind i stormen. Han kunne se mig lige så klart. Jeg kunne ikke se ham. Jeg kunne ikke komme ud, for jeg ramte op i et træ. Det var det, jeg ville sige. Åh, det er så fældig. De havde lov, de brugte sygt mange chok splash. Ja. Det er sådan, det er åndssvagt, man skal have det der farvelind ting længe på, for man kan se ordentligt i stormen. Fordi de kan nemmere se ind på os. Altså, han kunne se mig lige så tydeligt, jeg kunne se ham overhovedet. Det skal ikke være en fordel at være ude i stormen. Jeg skulle have noget andet end en pistol af hånden. Kan jeg have noget til dig? Wow. Smadrer hende? Nej, okay. Okay, hun svæver simpelthen. Super. Jeg ved, om det er det skin, der kommer det der. Det gør, at det bliver det nye secret. Nej, der er ikke noget secret skin i den her sæson, er der? Kommer der nok? Hende er altid, har hende der altid været der? Nej, den er vist, jeg tror, den er kommet her ind i de senere updates. Må ikke, der er et eller andet her et sted? Ja, heavy sniper. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne! Det er mit motto. Du er simpelthen en jamand. Ja? Det vil jeg gerne. Boogie bomb, som jeg også gerne have med. Det vil jeg egentlig også gerne. Selvom der ikke er en bandage, så jeg kan bruge dem, og så det her chok splashes. Folk i Rift her over mig, men jeg kan ikke se præcis, hvor han løber hen, fordi... Ja. Fordi han er fem steder. Ja, præcis. Han går herover. Nice. Jeg kunne godt se, hvor han var hen. Åbenbart. Det kan også være, at det var derfor, du ramte, fordi du ikke var helt... Ja, skud. Ja. Altså, det er ligesom, nogle gange der ser man bare én gang, andre gange der ser man dem tre, og så fem, okay. Og seks, og... Jeg ved sgu ikke. Ja, good, good. Det var mig. Det er fandme et ærgerligt øjeblik. Ej, det er du heldig, når man lige siger, jeg burde være good. Og, hvis du kan tage shotgun med, vil jeg være en rigtig glad dreng. Må man ikke bare lægge hende over og rester herovre? Det kan bare blive riften, jo. Ja, ja, præcis. Bare skynd dig at loot, og ikke kunne være sådan... Hvad skal jeg nu have med jer? Så tror jeg, du dør.
Højst sandsynligt. Ja. Ja, det er bare lige på overvejen, hvis vi skal finde noget. Er det beskyttet mig, kønne? Hvad skal jeg nu? Nej, nu vil jeg ikke gøre det. Don't do it. Dø, ja, det er set før. Jeg har ingen traps, selvfølgelig. Ja, der er to mand for mig. Okay, der var. Okay, what? Ja, what? Ja, det gik lidt hurtigt, det. Super. Jeg ved ikke, hvad de ramte mig med først. Men det gik hurtigt. Jeg holder mig lidt på afstand af mækken, tror jeg. Der er folk herinde. Lige for mig. Hvor fanden er du hen? Jeg er lidt længere hen. Du er helt derovre. Han lager en. Nå, nej. Hvorfor fik jeg lyden af, som om jeg havde nokket ham? Jeg går ind med egen stink her gang i. Det sagde med gamertiden. Jo. Åh, der er en her med mig. Der er også en mæg. Prøv at no-scope, det er fordi... Et øjeblik i historien. Nice. Jeg er good. Oi. Jeg kommer til, kommer til at gå på den her. Du sabbede dig selv? Ja, altså det er ikke min egen. Hvor en er fandt. Men der er allerede lag på jorden, som kan gå ind over den. Jeg har en minigun. Fjollet er taget af! Kom til øvelsen! Han dør der. Jeg tror, den øvelsen er skadet for meget. Hold da ikke se. Minigun, den er okay foran sådan en. Her på mig. En hvide i hvert fald. Hvor fanden er? Begge to hvide. Begge to hvide, begge to hvide, begge to hvide. Jeg har den her, jeg har den. Det var bedst, det var bedst. Okay, den skal mixe igen. Det lyder bare som om... Som sådan, hvis man er på en eller anden café, og der ikke er nogen... Ding! Ding! Hvor ringelig. Jo, ja, den var også over en, den var over en rest, den der ballon der. Ja, det giver god med. Det er lidt fordi, ja. Jeg har ikke set, set filmen, men det er sådan noget med, at den er nede i kloakken der. Ja, præcis. Han sidder i resten der. Ja. Jeg prøver at fighter ved factories. Det er lige præcis. Hopper lige en sløb, tror jeg. Ja, der var en ballon over, og den sagde sådan, hey. Okay, ja, så er det. Så det er sådan fucking uhyggeligt. Ja, true. Jeg har lige været en kant her, bare. Eat. Får hun ikke fordammet til det der, what the heck? Hallo, han død. Åh, okay, det var ikke dig. Ja, jeg ser nu dig, der stod. Bare spil, ja, bare spil. Jeg ved ikke, hvor han er. Han er over dig. Så er jeg over. Wait, okay, der er mere end en. Okay, super. En under os også. Ja, der er en over nord også. En not. Han er, han død sniper. Nice. At den anden blev snipet, som om det ikke var dig. Nu skal du lade være med at være en lille bise, kønne. Vi ved altså. Nå, nej, altså, ja, okay, ja, det er rigtigt, ja. Der er en proximity til dig her nu, Fie. Bare glem alt andet. Bare, den. Det er lige dig, det der. Ja, det er. Der er et stort shield her, hvis du kan have sådan et. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne! Det er lige mig, det der. Okay, Mads, det er noget lort, det her. Ja, kom her noget til mig. Jeg er død her. Okay, super, han har 1 HP. What the fuck var det? Så du puster en flaske eller andet? Se. Wow. Så jeg håber, jeg kommer til at spille mod ham her, fordi han har godt nok lort. Det er så en gamer med en badering, tror jeg. Eller en flamingo. Flamingo en enhjørning. Næsten det samme. Har du lyst til at prøve igen? Eller en shift, jeg lige får den sidste case? Ja. Jeg har lige den her case, så skal jeg nok lægge ud. Og jeg gerne have den over. Jeg ved ikke, hvorfor vi bliver ved med penge. Er der en fisk? Always fishy. Der er folk i huset derovre. Altså meget stille, men det er ikke nogen af jer.
Det er sat med cheeky reboot, det der. Ja. Spiller om det lykkes. Teammates. Det lykkes. Det går i husen. Ja. Der er en i det her hus, altså. En ned under mig. Jeg har 100. Er der nok? Knapt. Det var ikke nede, han skal noget af. Åh, der er en fuck. Jeg kan ikke bygge, jeg kan ikke bygge. Åh, shit. Der er sådan en i over nord. Der er et andet hus. Der er sådan en ismand. Altså, der var den ene, han skal i vinduet. Jeg dræbte ham den anden. Gerne, når de kommer over. Jeg har 150 fisk. Han er nok. Fisken er nok. Nice. Nå, nu er vi spiller. Er du helt okay? Han er her. Skal vi mig? Ja, jeg prøver at komme op. Wow. Jeg ramte ikke en ting. Jeg ramte ikke med den der. Alright. Der er en combat selvfølgelig. Han er der, hej. Han er skrællet for skjort. Eat it. Han har 2 combats. Hvorfor? Han skulle nok reboot så. Ja, det burde han. Ja, det er ham. Ja, det må det være. Hvor? Ja, havde han mange mats tilbage. Ah, oh, nice. Der er en mini, vil du gerne det? Ja, det vil jeg gerne. Havde han også nogle mats? Ja. Har 100. Jeg rammer ikke nogen skud. Ui, ja, det var lige ved galt. Åh, tak. Ui, jeg mistede mange skud der nu, for det var ikke godt. Hvorfor fanden har du sagt til mig? Jeg tror ham den anden. Ja, fordi du fik ham. Fordi så har vi done med fight. Oh. Nice. Ui, ja, det var scrappy det. Jeg mistede lige 5 skud på en, der ikke kunne ramme heller. Så det var spændende. Heller, ja, vi har ramt der ingenting. Hvorfor har jeg 4 medkits? Det kan... Altså, nej, jeg har... To spots eller hvad? Ja, jeg har 2 spots med medkits. Det er godt, måske du kunne tage nogle minis eller noget. Men jeg synes også, han havde nogle minis, synes jeg samlede dem op. Det går ikke, om det er at smide dem igen. Der var nogle, der var minis. Og der er også. Og det er hans tøt. Han tøt. Og det var ikke han, det var... Det er min. Okay, det er... Det er også boss. Jeg er ingen, jeg skal ham. Jeg har ramt ham 120. Ja, nok. Åh, hans trap. Åh, hans trap er der. Ja, min trap er nede. Jeg lander ved moderne. Der er nogen, der er bygget moderne. Ja. Jeg har med 100. Han død. Han anede ikke, hvad der rammer. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Det er lidt synd for ham, faktisk. Han er lige nede under os eller andet sted også. Jeg har et bål. Kom her. Nå, det er jeg faktisk også. Okay. Få du lade være, mate. En nok. Nice. Så skønner, så kan jeg gå. Hvad er den sniper? Er de alle sammen? Det skete næsten, Køn. Det er jo... Ja, det er... Ja. Jeg tror måske alle sammen, de er mod hinanden. Det tror jeg også. Nej, han sidder nede i vest, man sniper. Han sidder fall damage. Yeah. Det er selvfølgelig... Yeah. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er sådan lidt... Anti-klaus. Ja, lidt anti-klaus måde at gå ud på. Ej, det er lidt tænkt, jeg ikke fik at kille med de der sabre og det her, men jeg fandt dem ikke så tit. I er okay rare. Ja. Men de er meget sjove, jeg kan godt lide ideen om dem. Men de er ikke så vanvittigt gode. Nej. Og det med, du sagde, at du tænkte, de var OP? Det er fordi, det jeg troede, det var med dem. Jeg troede, at de... altså... at de kun skadet HP. Så man skulle bare ramme... Hvis man bare ramte 2 af dem, så er man død. Nå. Der er stor forskel, at man skal ramme 2 gange og 4. Det er det godt. Ja.